You must go. Hvad er det for en fyr, du har skaffet dig? Hallo, skal jeg sige, at du skal op igen? Hallo, skal du? Altså, det er det, jeg spørger, om I vil følges med mig hele vejen, bare for at I kan gøre det der lidt længere. Nå, for du filmer det, kan vi også se. Hun er op og filmet. Ja, nu ser de til, hvis der kommer en bil eller et eller andet. Den anden vej nok. Walk a baby, only one more time. Jeg fik lov. Det gør jeg. Det er hårdt for baby. Min pige, jeg brækker en. Hey, Trine, hun er fornuftig. Hun dropper skoene. Og så Camilla fornuftig. Endelig. Jeg kan godt lide det sted, jeg filmer. Fordi I virker rigtig, rigtig normale. Ja, altså vi har løbet rundt i. Jeg er meget tør i regnvejr. Ah, okay, det siger også noget. De gad egentlig godt prøve. Det er rigtig sjovt, især når man kan være i lejlighed. Ja, det er jo det bedste. Jeg tror, der kommer en bil nu. Jeg synes, at den cykler meget. Det bliver sejt. Skal vi have drejt? Den der vej. Vi går ned til mig. Eller noget af vejen. Jeg var flinke. Jeg håber, at du finder. Det gør jeg. Mor, selvfølgelig. Hvad skal jeg med, at du bremser midt i, og der kommer altså rigtige cyklister? Hvor er ikke der? Som I nu ender. Hvad I nu ender. Og det er en rigtig bil, det er ikke sådan nogen som jer. Mejler du et skub? Au, for satan. Min computer er voldelig. Jeg begynder at blive rigtig. Ej, ikke så langt endnu. Det er blevet til at lade en vej. Det er det sgu da helt som her. Det er hårdt, hvis du lige det hårdt, hvis du har. Jeg glæder mig rigtig, hvis I skulle hjem igen. Nej. Min er ikke knæde. Jeg vil æde cupcakes med min mor. Og for at det ikke skal være løgn, så tror jeg, at de tvinger mig til at se Pirates of the Caribbean. Forkert vej, har du over det? Hvad? Forkert vej, der. Jeg er fanget bare der. Skide, hvad sker, hvis I kører ned i det der lille bump?
Ej, det kunne være sjovt. Prøv. Jeg tror, jeg får en i røven, når jeg kommer hjem. Alt for, jeg får godt kamera. Til Facebook. Prøv at tage det helt lille der. Ej, det var også sjovt. Det gjorde faktisk mere end den der. Motorbølle! Jeg skal ikke bremse! Jeg synes, det kunne være rigtig sjovt, hvis min mor så ser jer. Eller Michael. Hey, stille over, stille over, hvad sidder Camilla? Nå, det er sådan, der kan du huske det. Men det er... Er du klar til at dreje? Og så igen, og så... Det er bare fedt. Hvad er det, jeg ringede til telefonen? Åh, oh, telefonen. Hvad er telefonen? Du ved det godt. Hallo? Du tager telefonen? Nej, jeg tager den på. Ej, det er bare fedt. Jeg tror ikke engang, han vil røve mig. Det er mig, når det er mine telefoner. Jeg tror, der kommer bil nu. Men jeg ved ikke, om den kører herned. Hvis den går hjælper, det er altså ikke særlig meget. Jeg tror, jeg får noget sjovt at lave senere, efter jeg har set Never Say Never. Når jeg, før jeg så Never Say Never. Camilla, jeg tror, det er fint nok nu. Jeg tror, I skal lade være med at køre der. Munden!